Okay, vi skal så bare lægge en helt neutral makeup. Og vi har lige lagt det første. Vi har lagt sådan en grund ind med den her, var det. Og så har vi lagt sådan en her. Og så har vi lagt, hvor den anden henne. Så har vi lagt den midterste af den her. Det vil sige den der. Nå, og så skal vi videre. I går, Naja. Skal vi tage læbestift på nu? Ja. Det er den her. Vil du gerne have den på, Naja? Den her glitter. Ja, glitter. Almindeligt. Det er jeg. Du må undskylde, hvis jeg gør det udenfor. Naja. Okay, så bytter vi. Hun gjorde det på mine tænder. Så skal vi videre. Så er det dig, der smykker mig. Ja. Skal du have den lige så rød? Ja. Det er ligesom. Nå, så tager vi den her. Den her, vennen. Og så gør vi simpelthen lige sådan her. Kan du lige vende siden til, når jeg prøver at kigge derhen på skabet? Så gør vi sådan her. At man lige tager lige sådan op forbi øjet, så det bliver sådan en strækning ting. Og det gør vi lige på den anden side. Kan du lige kigge på mig? Smukt. Her. Du skal kigge i den der. Kig på æblet. Ja. Okay. Så tager vi den Der skal her. en hårspand i. Bagefter skal jeg have IMAX. Teresa, bagefter skal jeg have bumlet hår. Det er som Kan du holde den her? Og så kigger du bare almindelig kig. Kig. Kig på mig. Blink. Blink. Fik lige noget på næsen. Kan du kigge på mig? Hun fik lige noget på næsen. Ja, det ved jeg godt. Du skal lige vaskes. Jeg lige, du skal ikke pille ved det. Så er det. Fik jeg på næsen? Ja. Det må man ikke gøre på mig. Okay, så kigger du lige på mig, når jeg lukker øjnene. Fik lige lidt sort der. Stop. Så. Det er rigtig fint. Skal Skal du have spænding i? Nej. Så vælger Naja lige en lille ting, vi gerne vil have på. Den her. Det har vi så noget på. Kan du finde en anden ting? Det har vi allerede på. Hvad har vi ikke på? Vi har for eksempel ikke sådan en her på. Ja, den der. Skal du have den her? Det er... Det er en blå. Skal vi ikke tage en sort? Skal vi tage sådan en? Den der, den er også blåt. Blå. Det er Ice Watcher. Vi tager den her sted. Og det er Gush. Okay. Og den er blå. Så skal du lukke øjnene, lille putti. Godt. Sådan mørkeblå i det, ikke også? Stop. Du fik lidt læbestift på din hånd. Nå. Og så skal jeg lige finde den der rigtig flotte, den der... Skal jeg have den her læbestift på? Nej, den der vi plejer at bruge. Den der lyserøde, nej, den vi plejer at bruge. Har du taget den?
Hvad er mærke? Ej, må er ikke det? selv tage den på. Nej. Det er Men jeg må også sminke dig. Maybelline. Må børste sminke dig, Teresa? Hvad? Lige om lidt. Tak. Måske. Skal du ikke have glimmer? Jo. Så. Kig Lige på mig. Så tager vi den her. Ej, den må vi ikke bruge, fordi så kommer den på hendes seng. Nej, det gør den ikke, fordi jeg brugte den sidste, og der kom der ikke noget. Så tager vi den her. Så ikke så nærbullet, Julia. Se. Wow. Hvad mærke er det? Det står der faktisk ikke. Jo, det står på siden lige Hov, nu der. kommer der noget. Det var det, jeg mente. Det vil vi bare tage af bagefter. Det kan jeg godt se. Ej, åben. Undskyld. Når vi er færdige med den her video, skal vi så lave det der træhus. Jeg er næsten færdig. Jeg skal virkelig lave nogle flere videoer, men det gør vi bagefter. Må jeg se mig i spejlet? Ja, så er du færdig. Må jeg bede om spejlet? Ej, hvor er jeg smuk. Ej, Julie. Vi skal jo se det. Gør, kig. Og det her, det er så resultatet. Kan du se? Så skal jeg sminke dig. Kig her. Vi ses. Skal du vinke? Nej. Vi ses.